Hej, vi skal i gang med et nyt grammatisk emne, og det er adjektiver, altså tillægsord, ord vi bruger til at beskrive ting med. Men inden vi tager helt hul på adjektiver, så vil jeg gerne lige starte med at lave en sammenligning mellem adjektiver og adverbier. Adjektiver er tillægsord, adverbier er biord. Og det er to forskellige ordklasser, og nogle gange så kan man godt blande dem lidt sammen. Men hvis vi får sådan en helt klar adskillelse af, hvad de her to typer ordklasser kan være især, så er det dels nemmere at finde dem i teksterne, men det er også nemmere at bruge dem korrekt. Så jeg har her 4 eksempler. Jeg har egentlig 5, men det er jo det er en variant af den samme sætning. Og dem vil jeg gerne gennemgå med jer, og så ser vi på, hvor adjektiverne og adverbierne er i de her sætninger, og tale om, hvad man bruger dem til. Så har jeg bagefter en opgave, vi laver her undervejs, og så har jeg en opgave, som er din lektie, som du skal have lavet og taget med til din næste lektion. Hvis vi starter at kigge på vores første eksempel, the girl is beautiful, så kan vi se, at beautiful, det er et adjektiv, som beskriver the girl. Det vil sige, at det her ord siger noget om det her ord. Det har vi også herovre. She is beautiful. Det er sammensætning. Ordet beautiful beskriver sige. Det her det er et substantiv, et navneord. Det her det er et pronomen, et stedord. Men samme regel gælder. Beautiful beskriver she, beskriver girl. Det er faktisk første regel. Det vil sige adjektiver, dem bruger vi til at beskrive substantiver eller pronomener med. Så jeg kan lige trække mit regelkort herinde fra siden. Adjektiver fortæller om substantiver og pronomener. Godt. Det var vores første regel. Så får de to adjektiver, de får lige beskrivelse, så vi kan huske, hvad det er for nogen. Går vi videre til næste sætning. The girl is extremely beautiful. Igen, vi har vores adjektiv beautiful her, og så er vi kommet et nyt ord på extremely, ekstremt. Det vil sige, nu har vi lige pludselig extremely, som fortæller noget om, hvor skøn og smuk hun er. Det fortæller altså noget om tillægsordet. Og det her ord extremely, det er et adverbium. Og adverbiet fortæller noget om adjektivet. Altså extremely uddyber beautiful. Så har vi nu 2 regler. Den første, adjektivet fortæller om substantiver og pronomener, mens adverbier, de fortæller noget om adjektiver. De uddyber noget om adjektiver. Extremely beautiful. Så har vi tredje eksempel. The girl sings beautifully. Der er sket noget med beautiful med vores adjektiv. Det har fået ly på. Det betyder, at det har skiftet ordklasse. Nu er det her et adverbium. Og det er en meget god retningssnor. Altså hvis der kommer ly på, så er det adverbier. Hvis der ikke er ly, så er det adjektiver. Der er også en masse adverbier, som ikke har ly på. Og dem skal vi nok kigge på senere hen. Men lige nu kan man i hvert fald se en tydelig forskel. Et adjektiv, et adverbium. Nå, hvad så med den her beautifully? Jamen, den beskriver jo ikke pigen. Det er ikke the girl beautifully, det er the girl sings beautifully. Så det beskriver altså måden, hun synger på. Ja. Så kan vi faktisk kigge på endnu en regel. Det gør nemlig nu, at vi har vores tredje regel. At adverbier fortæller os noget om verber. Beautifully fortæller noget om verbet sings, udsagnsord sing. Det var vores tredje regel. Så har vi vores sidste sætning. The girl sings extremely beautifully. Vi har fået extremely på banen igen. Denne gang fortæller det noget om måden hun synger smukt på. Hun synger vanvittigt smukt. Så mens beautifully fortæller om sings, så fortæller extremely noget om beautifully. Hvad gør vi så i forhold til ordklasser? Jo, så har vi jo beautifully, som er et adverbium, og vi har extremely, som er et adverbium. Så har vi vores fjerde regel. Og vores fjerde regel, den kan vi se her. Adverbier fortæller om andre adverbier. Så vi har 4 regler. Regel nummer 1.
Adjektiver, de fortæller kun noget om substantiver og pronominer. Adverbier, de fortæller om adjektiver, de fortæller om verber, og de fortæller om andre adverbier. Så nu vil jeg gerne lige have dig til at finde fejlstøvsugeren frem. Og hvis du ikke allerede har den liggende foran dig, så skal du finde den. Du skal pause den her video, og så skal du finde fejlstøvsugeren. Og så skal du slå op på fejlstøvsugeren side 50. Det gør du nu. Og på side 50, der ser du det her skema, og det melder den gennemgang, jeg lige har fortalt dig om, altså den gennemgang, jeg lige har gjort på forrige slide, nemlig forskellen mellem adjektiver og adverbier. The nightingale is a small, beautiful brown bird. Vi ser, at ordene herinde i cirklen fortæller noget om fuglen, noget om substantivet, det vil sige de adjektiver. The nightingale sings gracefully, beautifully, happy. Det vil sige, ordene herinde fortæller noget om verbet to sing, måden hun synger på, så er det adverbier. Så har vi et tredje eksempel. He lived in a terribly, frightfully, horribly big house. Så det her. De her ord fortæller noget om, hvor stort det er. Det er terribly big, det er frightfully big, det er horribly big. Det vil sige, de fortæller noget om et adjektiv, så er de også adverbier. Og hernede, he knits awfully, surprisingly, pretty well. Det er altså adverbier, der fortæller om andre adverbier. Så det var lige sådan en kort repetition. Nu har jeg en øvelse til dig. Du skal blive på side 50 i fejlstøvsugeren, men du skal finde et stykke papir med en blyant, og så lige skrive med samtidig med, at du ser, i stedet for at bruge computeren. Det skal bare gøres i hånden. Og det jeg starter med at have dig til at gøre, det er, at du sætter videoen på pause og finder blyant og papir, og så vender du tilbage og starter. Og hvis du allerede har papir og blyant liggende foran dig, så kan vi gå direkte videre. Du skal først finde alle adjektiverne og adverbierne i den her tekst. Og du skriver dem bare lige ned. Du skriver 1, og så skriver du de adjektiver eller adverbier, du finder der. Skriver du 2 adjektiver eller adverbier, du finder der. 3, og så fremdeles dernede. Når du så har gjort det, så skal du finde ud af, hvad det er for et ord, de her lægger sig til. Så hvis du har været lidt i tvivl om det, om det var et adjektiv eller et adverbium, så skulle du nu gerne kunne begrunde, når du siger, jamen hvad er det et ord, det fortæller noget om? Jamen, så må det være den og den ordklasse. Så den øvelse laver du nu, sætter den her på pause, og så starter du, starter du sliden igen, eller videoen igen, når du har lavet øvelsen. Ja, velkommen tilbage. Nu har du lavet øvelsen, og nu skal vi tjekke, om den er rigtig. Jeg håber, den er rigtig. Det skulle gerne se sådan her ud, at... den blev den forkerte. Der. At du i din første sætning har streget cautiously under. Og så har du skrevet en note til dig selv, at cautiously, det fortæller noget om climb. Climbed, det vil sige, det fortæller noget om et verbum. Så er det et adverbium. Det ender også på ly. He spoke quickly, skulle du gerne have understreget. Det ender på ly. Det fortæller noget om verbet spoke. Så er det også et adverbium. Så skulle du gerne have streget awfully, cold, half-timbered under. Der har vi awfully, som fortæller noget om, hvor koldt det er. Det er awfully cold. Så sætter vi lige den derned. Til gengæld fortæller, så det er et adverbium. Til gengæld fortæller cold noget om huset. Så det er et adjektiv. Og half-timbered, det fortæller jo også noget om huset. Så det er også et adjektiv. She speaks French surprisingly well. Det ligger sig til well. Det er ikke bare very well, det er surprisingly well. Så det her, det er altså også et adverbium. The witness answered truthfully. Hvordan svarede han? Han svarede truthfully. Det her det er et adverbium, der fortæller om et verbum. Til sidst, det er en fed, det er et adjektiv, det er en fed kænguru. Det vil sige, fat er et adjektiv. Men det er ikke bare fat, det er unusually fat. Så unusually fortæller noget om adjektivet, det vil sige unusually er et adverbium. Og den her kænguru, den hopper heavily. Det
Det vil sige, heavily fortæller noget om måden, den hopper på, og det er et adverbium. Og til sidst, så er det en ørken, men det er en varm ørken. Det vil sige, hot fortæller noget om desert, så er det et adjektiv. Så er der lige lektion til i morgen. Du skal indsætte de her ord her korrekt, sådan så du enten bruger dem som adjektiver eller adverbier, altså med eller uden ly. Og du er nødt til at gå ind og se, hvad det er for nogle ord, de skal fortælle noget om. Og så skriver du dem rigtigt. For eksempel den første, the young man shouted at the policeman. Så han råbte, men hvordan råbte han? Han råbte vredt. Så skal de der angry fortælle noget om måden, han råber på. Det vil sige shouted angrily at the policeman. Og det gør du hele vejen dernede med blind og real og hard og complete og good og rare og heavy og horrible og terribly heavy. Den skal så indsættes 2 steder. Og så er der lige en sidste ting. Heroppe skal du være ops på, at good er et adjektiv, mens well er adverbiet, der svarer til good. Så she is good, but she sings well. Til gengæld ser hard ens ud. The cake is hard, and he works hard. Hvis man sætter ly på hard, så betyder det næppe eller næsten ikke, og så bliver det et helt andet ord. Så det er din lektie til næste gang. Så vil jeg gerne sige tak til for nu, og så glæder jeg mig til at se dig igen. Hej hej.